Velkommen til Films TV. Denne uges nye premierefilm byder på alt fra søde computeranimerede påskehare og knap så søde computerskabte rumvæsener til en alenlang vandretur gennem Asien og en nyfortolkning af eventyret om Rødhætte. Men hvad er værd at se, og hvad skal du undgå? Bliv hængende og få svaret. Hey, se fred, er det ikke bare opperen? De har et trommesæt herinde. Hvad siger du så? Og jeg har ikke engang fået undervisning. Jeg ved, hvad du tænker. Nej, det tvivler jeg på. Hey, Fred, hvad er der galt? Hvorfor hænger du med ørerne? Hvorfor er du her stadig? Du må ikke være heroppe, det her. Du er den forbudte del af huset. Ja, men det er du jo også. Du må rydde op, mand. Du har ødelagt det hele. Ødelagt det måske lige i overkanten. Jeg lod bare, som om jeg var hjemme. Den jacuzzi løsnede mig virkelig op. Jacuzzi? Nå ja, det kunne være, du skulle slukke den. Den gik i total bobbelselsving. Nej! Lige i tide til påskeferien rammer Hop biograferne verden over. Og det er jo heldigt, når man står med en film, der handler om påskeharen himself. Herhjemme må vi desværre nøjes med den dobbede danske version, og derfor undvære et af de absolut bedste amerikanske stemmetalenter, Hank Azaria. Som plaster på såret erstattes han af danske Peter Selter, som heldigvis gør det glimrende. Filmens blanding af CGI-animation med levende skuespillere fungerer upåklageligt, især i scenerne mellem James Marstons Frede og påskeharen. Instruktøren Tim Hill er da også manden bag filmversionen af Alvin og de frække jordæren, hvor samme blandingsforhold var drivkraft. Dog med lidt bedre udfald i denne omgang. Humoren funkler sine steder, men filmen er sød i kvalmende grad, og undervejs skal vi trækkes med det ulidelige blip-blop i kæmpehittet We No Speak Americano og en rædselsfuld bugtalerversion af I Want Candy. Det er lige så de lange ører bløder. 3 stjerner. Hvad gør man, hvis man netop er blevet droppet som instruktør af den succesfulde Twilight-filmserie? Tja, hvis man er Catherine Hardwicke, så er svaret åbenbart at lave noget, der ligner til forveksling. Red Riding Hood er en nyfortolkning af eventyret om den lille rødhætte, men altså tilsat et ordentligt skud emo-følsomhed og verdens mest åbenlyse seksuelle undertoner. Den rødhætte, der præsenteres i Red Riding Hood, virker nærmest mere tilbøjelig til at bringe kære til ulven end til bedstemoren. Hvor den helt store teenage-fantasi i den første Twilight-film er at blive bidt af den udkårne vampyr, så er fantasien i Red Riding Hood at blive reddet i små stykker af en ulv. Et godt gammeldags knald under dynen er bare sådan et turn-off nu om stunder. Allerede fra filmens første minutter, hvor kameraet kører igennem de falsk udseende computerskabte landskaber, sidder vi fast i en film, der virker mere designet end instrueret. Skuespillet er simpelthen så horribelt ringe og overgivet, at det bliver ufrivilligt komisk, og det er kun Gary Oldman, der ikke falder helt igennem. Når Oldman ikke er på lærret, er man imidlertid overladt til denne pinligt sølle varehulefilm, der utvivlsomt vil gøre sig bemærket ved næste års Razzie-uddelinger. Der findes simpelthen ikke sølvpile nok i verden til at gøre denne vandskabning normal igen. 1 stjerne. At 1446 Pacific Standard Time, 12 different locations across the globe were breached in what appears to have been a coordinated attack by an unknown enemy. All breaches were along the coastline. We lost communications with Tokyo, Rio, and New York. We cannot lose Los Angeles. Aaron Eckhart spiller en aldrende træt marinesergeant, der får til opgave at stå for en lille gruppe soldater, der sættes ind for lynhurtigt at redde overlevende fra rumvæsenets angreb i Los Angeles, inden hæren bomber det hele tilbage til stenalderen i et desperat forsøg på at standse de teknisk overlegne rumvæsener. World Invasion Battle Los Angeles består næsten udelukkende af Saving Private Ryan-agtige scener, hvor vi placeres i kampzonen, mens kameraet ryster vildt, og fjenden for det meste knap nok anes som mere end sære silhuetter. Soldaterne råber panisk replikker som "Herover", "Jeg er ramt", "Led efter en udvej" og "Dæk mig" i forskellige variationer gennem næsten hele spilletiden, indtil man får en følelse af, at det i virkeligheden blot er de 4 samme replikker, der bliver gentaget om og om igen. Man forventer selvfølgelig ikke, at de byder på de store sproglige spidsfindigheder under kampene, men dialogen bliver ikke desto mindre alligevel temmelig trættende at høre på efter et stykke tid. Når handlingen endelig standser op, er det som regel for at levere nogle ekstremt klichéfyldte taler om pligt og selvopoffrelse, der hurtigt får en til at ønske, at soldaterne snart begynder at skyde på noget igen. Målet i forhold til gængse ruminvasionsfilm har man dog bestemt set langt værre tilfælde end World Invasion Battle Los Angeles. Men den er ikke desto mindre en meget forudsigelig affære, der hverken byder på det mindste spor af nytænkning, nogen omfindt som designet væsener eller en synderligt velskrevet historie. Når nu rumvæsenerne alligevel er rejst hele vejen fra den ene ende af galaksen til den anden, kunne de da i det mindste have taget et ordentligt manuskript med. 3 stjerner.
That won't take our weight. We'll have to swim across. Can you swim? Yes, mister. You wouldn't lie to me. I'm not lying, comrade. And don't call me comrade. Irena, no! På med vandreskoene, fyld drikkedunken op og husk en varm trøje, for nu skal der eddermame tilbagelægges nogle kilometer. Veteranen Peter Weir har med The Way Back ladt sig kraftigt inspirere af den tidligere polske krigsfange Slavomir Raveks sande fortælling om en hovedløs flugt fra en sovjetisk gulaglejr i Sibirien i 1941. 7 mænd trodsede al fornuft, pigtråd og kulde og begav sig ud på deres livskamp mod friheden for kommunismens besnærende bånd. Det der kom en lang og billedskøn fortælling ud af, men ifølge vores anmelder, Janni Dahl Astrup, lever filmen desværre langt fra op til sin australske instruktørs bedste arbejde. The Way Back er storslået og episk alene i kraft af sin fortælling, flugt fra kommunisme, kuldedød og kartoffelsuppe i et stort 6.500 km trek. Det skriger jo på en filmatisering, men gamle Peter Weir kæmper med både at ramme og holde de rigtige toner undervejs. Og spændingsniveauet er det også så om så med i løbet af de 133 lange minutter, som filmen snegler sig igennem. Karaktertegningerne drukner lidt i hinanden, 7 mænd bliver til 5 mænd og en teenage pige, og man kan ikke rigtig huske, hvem der er hvem langt hen i filmen. Colin Farrell gør dog indtryk takket være sin vante maniske stil, men ligesom de flygtende fanger rammes man selv af trætheden og udmattelsen, og et par gange undervejs spørger man ligeledes, er vi der ikke snart? 3 stjerner. Husk, at du i ugens første films tv-udsendelse kan se interviews med Peter Weir og filmens skuespillere, og på hjemmesiden kan du også læse Søren Ilveds artikel om Peter Weirs karriere. Husk, at du let kan finde alle vores films tv-udsendelser på hjemmesiden under Films TV-fanebladet. De ligger også i high definition på videovideo.dk, hvor du også kan finde flere udsendelser af Railgun TV, vores web-tv-program om spilverdenen. Du kan også læse flere anmeldelser og artikler på Films, som du kan diskutere i vores omfattende forum.